Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rode. Her er vi fat i en helt klassisk hjemmesko til herre, lavet i grå tekstil og lige til at stikke i. Den har et godt hold på foden, i det stykket går højt op på vristen. Der er en lille smule svangstøtte, sålen er lige løftet, som ikke går helt flad, og er dejligt blød og fleksibel at have på. Husk lige, at hjemmeskoen er lidt til den lille side i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.